Guys, have any of you seen snakes on the dive site? Henrik og Herold beslutter sig for midlertidigt at suspendere jagten på en vildtlevende kongekobra, for i stedet at opsøge slangen i paradis. Vi er i det her paradis. Palmerne vifter i vinden, små øer og lagunerne er lyseblå, og alligevel så er der en af de allergifteste slanger overhovedet. Did you see a sea snake on your dive? I det her område, der er der nogle havslanger, man kalder for havkrejder. Og de er enormt fine, flotte, med flad hale, så de kan svømme rundt i havet. Og det at se sådan en under vandet, det er noget helt specielt. Og nogle gange kommer de sådan helt hen og kigger og snuser. Og nogle slanger, jeg engang fangede i Indonesien, dem endte Henrik Herold med at passe, fordi der var ingen andre i akvarieverdenen, som havde lyst til at håndtere dem, fordi de var så giftige. Så derfor har vi også det er noget specielt at se sådan en slange sammen. Det er vores slanger. Henrik skal dykke ud for øen Koh Tao, og skipper forklarer om chancerne for at møde en havslange. Normally they're hanging out around this area. This is the south end of the dive site. We've got a really, really nice coral garden down here. Lots of places for them to hide, look for food. So I think the chances are pretty good. Sounds good. Obviously a very dangerous snake. We will be taking care. That's your. Og de er jo giftige. De er jo lige så giftige som kobraerne, og man skal ikke lege med dem. Og vi har også en læge ombord nu her. Og lige om lidt, så skal jeg skrive under på forsikringspapirerne. 3, 2, 3, farvel. Nå, Lassen, var der noget? Nej, der var ingenting. Jo, der var masser af fisk og koral og sådan noget. Der var ikke skyggen i en havslange. Det er så ærgerligt, ikke? Når vi nu bliver været så heldige, så kunne det være godt lige afslutte på den. Men vi prøver igen om lidt. Heller ikke andet dyk resulterede i mødet med en havslange. Alligevel har turen til havs været tankevækkende. Slanger findes overalt. Det er nogle fantastiske dyr, som har fundet ud af at tilpasse sig alle andre steder, end der, hvor der er permanent frost.